Ja, skat. Nu vil jeg godt snakke om, hvordan det er at være overmediceret af Respidol og blive ødelagt i så mange år. Resten, faktisk over halvdelen af mit liv, hvor jeg har været fejlmediceret og overmediceret uden grund og blev behandlet for en diagnose, som man faktisk ikke har haft på sig gennem livet, men man først finder ud af det efter mange år, efter man stopper med behandling. Og det er en grim smerte, at jeg går rundt med. Og det vil jeg selvfølgelig gerne snakke med dig og fortælle dig lidt om. At have en diagnose, som man faktisk aldrig har haft før, er en smerte og en beskrivelse, man aldrig kan slippe for sjælen. Aldrig, uanset hvor meget man gør, og ja, det er hårdt. Og det er så også det, jeg fortæller nu. Da jeg var blevet overmediceret og fyldt med noget medicin, som jeg fik, en af bivirkningerne var simpelthen, at jeg fik rigtig meget angst. Jeg var ikke mig selv i min krop. Jeg kunne ikke falde til ro i min krop. Jeg så ting, som der ikke var der. Jeg forestillede mig mange ting, som der var rigtigt for mig, men forkert for alle andre personer. Og det er faktisk en meget grim følelse at have i sig, at man tror noget er rigtigt i sin underbevidst, men man kan ikke forklare det. Man er låst fast i sin, hvad skal man sige, sin egen sjæl. Altså man ved, hvad der foregår inde i kroppen, men man kan ikke uddybe det, fordi at den medicin, som jeg havde, den lammede mine nerver og min talespær, og så jeg kunne ikke fortælle folk, hvordan jeg havde det, fordi jeg var bare stemplet i systemet som dum. Så hver gang jeg prøvede at kontakte enten kommunen, min kontaktperson, eller min familie, eller noget som helst, der var ikke nogen, der kunne forstå, at jeg råbte om hjælp, at jeg ikke kunne lide den medicin, at jeg vidste, der foregik noget i min krop, men jeg vidste ikke, hvordan jeg skulle komme af med det. Jeg var ikke mig selv. Altså, nogle gange blev jeg nødt til at finde på noget, som der lød som dramatisk, endda at lyve over for systemet ved at sige til min læge, altså til pædagogerne, at nogle drabelige historier, og at man spillede syg hele tiden, man spillede dumme, man fortalte drabelige historier, man gjorde alt, fordi jeg havde trang til den afhængighed af den fucking pille, der styrede mit liv. Hvis jeg ikke fik den pille, så skreg min krop, som det var tandpine. Jeg blev bare nødt til at have den, selvom jeg inderst inde ikke vil. Jeg var besat af den pille for at have et liv kørende. Faktisk som Exorcisten. Den der fornemmelse, at du er besat af noget, du kan ikke komme af med det. Det var en grim oplevelse, jeg havde. Når jeg prøvede på at fortælle kommunen, at jeg vidste, at pædagogerne gav mig for meget medicin. Det eneste, jeg fik at vide, det var, jeg tror, du spinner lidt. De er jo kun for at hjælpe dig. Var det ikke bedre, at du så fik en pille mere, fordi nu synes jeg lige, du begynder at koge lidt over, ikke? Det var det eneste, jeg fik at vide. Når jeg så prøver på at ringe til min familie, så lyttede de ikke til mig. Eller
venner, fordi at jeg snakkede sort snak, og jeg sagde nogle grimme ting, men det var ikke fordi jeg var ond, det var fordi jeg ville have, at de skulle forstå her, at der var noget galt. Jeg prøvede på at fortælle, at bostedet ødelagde mig, så de kunne hjælpe mig, men i stedet for skræmte jeg dem væk, men jeg kunne ikke se det på den tidspunkt. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre af mig, så mange gange så gjorde jeg mig værre og dummere og bragte mine venner og alt muligt. Alt gik bare i fisk. Altså, jeg rev mine venner og familie i voldgraven, selvom det er ikke det, jeg vil. Dengang, jeg ville bare fortælle dem, at der foregik noget, som der ikke var rigtigt. Men jeg kunne ikke, fordi jeg ikke kunne uddybe mig af mit sprog. Fordi jeg var ødelagt. Altså, jeg snakkede jo fuldstændig sort snak. Jeg kørte rundt i ting, jeg sprang over i tekster, jeg kunne ikke, jeg vidste bare, at det her, det gik kun én vej på et eller andet tidspunkt. Men alligevel tænkte jeg bare, nej, der er en udvej ved det her. Plus, jeg var gift. Undskyld til den ekskone, som jeg ikke lige vil sige navnet på. Men hun var også et helvede for mig oveni. Rent udsagt. Hun var også med til at ødelægge mig, og også var med til at tage mine venner og min familie fra mig, fordi det var det hele en stor mundfuld på en gang. Og jeg gjorde jo bare alt for at prøve at se, om jeg kunne få et normalt liv, komme ind på mine venner og familie, og det kunne jeg bare ikke, fordi mine stemmer og min psyke og alt det tog bare hårdt på mig. Og er der noget, der er hårdt også oveni, det er, når man har en psykisk lidelse, som jeg ikke havde dengang. Fordi det var medicin, der gjorde, at jeg blev og var psykisk syg, men normalt, hvis jeg var på medicin, ikke var på medicin, var jeg ikke psykisk syg eller psykotisk. Det var medicinen af bivirkningerne, der gjorde det, ellers var jeg ikke. Jeg har bare blevet medfødt en hjerneskade, der har gjort mig nogle udfordringer i mit liv. Men medicinen, jeg fik, havde fordoblet det. Og der er noget, der er svært, så er det at have en psykisk sygdom. Fordi hvis folk ikke ved, hvordan en psykisk sygdom den er, og hvordan man skal tackle det, så er det også svært for de folk at sætte sig ind i, hvordan den person har det. Men i stedet for, så er der mange, der stempler andre, og tilsidesætter dem, og ikke faktisk værdsætter dem, men bare skubber dem væk, selvom mange ikke har lyst til det, men de bliver bange og usikre på, hvad det er for nogle personer. Altså det, men det har sgu ikke været nemt, altså. Jamen, jeg ved ikke, hvordan jeg skal sige det, undskyld, at jeg mumler, men det det var et helvede, altså. Systemet havde bare brugt mig som pengefrotøj. Og det jeg godt kunne tænke mig også, det var, at de fik så mange penge også bevilget for at ødelægge mig. Pædagogerne på det opholdsstedet var på, der hed Frolykke. Og jeg kunne helt vildt godt tænke mig en eller anden dag at finde ud af, hvor mange penge, og man kunne få aktindsigt i, hvor mange penge, hvor mange pædagoger, der var ansat, og hvor mange penge, de har fået i normal løn, og hvor mange penge, de har fået bevilget af mig, af alle de pædagoger, der var der. Og så skulle man lægge de to tal sammen og dividere dem med 2, og se om det passer, at en pædagog får 60.000 kroner hver måned. Og så kunne man jo så undre sig over, hvor de penge blev af,
som jeg skulle have haft bevilget til af de pædagoger, som der ikke brugte de penge, som de fik bevilget for af timer for mig. Men i stedet for, så døsede de mig bare med medicin. Så jo mere angst jeg fik, jo flere penge fik de bevilget af kommunen, jo mere hypokontagtig blev jeg, det indrømmer jeg gerne, fordi jeg troede, jeg blev syg. Jo flere gange rendte jeg til lægen, og jo flere penge fik lægen udbetalt, fordi han fik jo penge for hver gang, han skulle tage blodprøver. Så de hele tiden har rottet sig sammen. Da jeg så kommer ud af det her, det er faktisk det samme som eksorcisten. Da præsten kommer og tager den djævel ud af hende, det var den samme smerte, som jeg havde, da jeg kom ud af medicinen. Det var en kamp, men jeg har det godt i dag, for i dag har jeg vundet over systemet og fundet ud af, at jeg er blevet fejlmediceret, jeg er blevet overmediceret. Det bosted, som jeg har boet i, har fået kritik for at overmedicere mig og givet mig medicin uden at få lov af lægen til det, og bare gået bag hans ryg. Min tidligere læge har fået kritik for delbehandling med pædagogerne, plus han ikke har været opmærksom på mine bivirkninger. Her er folk, der er beviset på, at de har fået kritik. Jeg har også været i avisen under Mikkel Tønder i Jyske Vestkyst, og man kan google mit navn. Det jeg vil bare vil sige til folk, og til dig også, Kat, det er at være altid opmærksom på, hvad for noget medicin man får. Fordi medicinen er roden til alt ondt, og selvom man er læge, så aner mange læger, jeg siger ikke alle, men mange læger, de aner ikke en skid om bivirkninger eller medicin. De udskriver bare, og er fløjtende ligeglade. Og hvis man tænker sig om, så sker der faktisk flere dødsfald i busfællesskaber, end der gør i psykiatrien, fordi at pædagogerne ikke er en skid uddannet til det, mange af dem, og ikke ved en skid, hvad de går ind til. De er mere travlt med deres kontor og sidde og drikke kaffe og spise kage, men har ikke en skid styr på borgere som mig. Hvad fanden skal vi så med pædagoger? Jeg siger ikke, det er alle pædagoger skal. Men hvad skal man så med systemet og pædagoger og sundhedsassistenter? Vi er mennesker med særlige behov, eller psykisk syge, eller hvem helvede vi er. Vi har ret til et liv, og ikke ret til at blive ødelagt af medicin. Så tænk over det alle sammen.